Okay, hvis nogen skulle spørge, min stemme er ikke gået i overgår. Den er bare blevet mørkere. Yeah. 2. Natalie er ikke rigtig højere end mig. Hun er bare sur over, at jeg er til højere end hende. Så hun satte sig højere op. 3. Vi har ikke lavet nogen videoer i et år. Jeg har ikke sovet i et år. Jeg har ikke sovet i et år. Jeg har ikke lavet nogen videoer i et år. Ingen videoer i et år. Ingen videoer i et år. Og så er de vores gamle videoer, jeg ved, hvad det er. Min stemme var så løs og lidt vildt fedt for livet. Kan du slikke på min mor? Ja. Og vi følte lige for at lave den her video, hvor vi fortæller, at jeg faktisk ikke er døde. Ja, vi lever stadig. Og vores liv det er rigtig fedt. Der er masser af ting at lave. Hvad skal du i morgen? Jeg skal nå det er jo dit og dat og du. Skulle du ikke spise chips? Jo, jeg skal spise chips, men jeg skal også nå at spise mad. Og sådan alt muligt andet, de daglige ting. Jeg skal se Netflix. What? Det er mega noget om Paradise at slutte. Der er ikke noget at lave. Spurgt. Men, yes, vi filmer en video i morgen, så den nok kommer ud. På et tidspunkt, der vi lige gider. Ikke noget, hvor vi lyder dårne. Jeg skal, vi skal sammen redigere vi. Eller skal vi nå det i morgen, så hjem, og så ligge den op der. Men yes, jeg har også min egen YouTube-kanal nu. Jeg laver bare ikke lige hele tiden videoer, for det gider jeg ikke. Men yes, vi ses i vores næste video. Hej hej. What?